Ej, hvis den ikke bliver one-shotet, så er jeg skudt. Det er også. Marco, du skal til at prepare på Barry, for fanden. Hvor langt kan de stå? Fucking yes, jeg går godt prepared to out, man. Hvor langt kan de ikke have nok damage, men jeg håber. Har du overhovedet maximum blunder? Nej, det er selvfølgelig det. Nej, det ved jeg ikke. Jeg er ikke sikker, det. You did it. You did it. Det er den hurtigste Baron, jeg har set. Shit. Tris is baby like, what the fuck? Nej, nu kan vi vinde. Hvad var det, man?